Mærsk Oil er en del af A.P. Møller-gruppen. Og vi er et relativt lille selskab med et godt sammentømret team lokalt her i Stavanger. Men vi er en del af et meget større olie- og gasselskab med globale internationale aktiviteter. Vi har jo været et olieselskab i Danmark i rundt 50 år. Vi ser fortsat stort potentiale på norsk sokkel. Der er jo gjort vældig mange interessante fund i de seneste år, og vi har været så heldige at få lov at være med til et af de allervigtigste. Johan Sverdrup er et af de mest betydningsfulde oliefund i de senere år i Norge og internationalt. Og fundet betyder vældig meget for alle, som er involveret i det, også for Mærsk Oil. Mærsk Oil har en lang erfaring med at arbejde med komplicerede reservoirer i Danmark og i Midtøsten og i andre lande. Og vi har været gode til historisk at finde smarte, enkle løsninger på nogle af de komplekse problemstillinger, vi har stået overfor. Det er det, vi kan bringe med her også forhåbentlig, så også norsk industri kan have glæde af vores idéer. Norge er et land, som byder på stabile vilkår og spændende muligheder, så vi har tænkt os at blive i Norge i lang tid.